Jeg valgte at blive tagdækker, fordi jeg elsker at være udenfor i den gode luft, og det kommer du hver dag. Du er den håndværker med den bedste udsigt, lige meget hvor end du kommer hen. Og så kan du få lov til at bruge dine hænder lige så meget, du har lyst til. Som tagdækker ved Phoenix Tag, der kommer du ud for at lave alle former for opgaver. Det er helt ned fra de små skure og små garager, ud til villaer og ud på store industritag, der skal isoleres. Du kan både komme til at bruge en skruemaskine, og du kommer til at bore, og du kan lægge isolering ud, og der skal brændes pap. Nogle gange skal monteres nogle overlysvinduer. Alle de sikkerhedsmæssige forhold og sådan noget som hjælpematerialer, det er altid til rådighed, når du arbejder ved Phoenix Tag. Jeg synes, jeg lærer noget nyt hver dag. Man kommer altid nu på en ny opgave, hvor du skal selv bruge din hjerne og tænke frem til, hvad vi skal gøre her. Betydningen af at have en fast makker, det gør bare det hele med sammenhold. Du bliver taget godt imod, og der er helt klart plads til alle typer. Jeg regner med, at jeg skal være tagdækker resten af mit liv. Jeg er super glad for det, og jeg kan ikke se mig noget andet sted.